I er så mange, der har hjulpet mig med at finde Hugo Græskar. Og lige her, der står jeg faktisk med vinderen af en juleferie her i Jesperhus. Men inden jeg afslører, hvem vinderen er, så synes jeg altså lige, at vi skal have tryllet Rosa og Rødspætte store igen. Da de drak af barndommens kilde, så blev de som børn. Men nu har jeg altså brugt de græskar, som I har hjulpet mig med at finde, til at lave to trylledrik, som kan gøre dem store igen. Hov, ej, piger og frække unger, kom her. Nå, ej, der var I. Har I været herinde hele tiden? Vi er blevet store igen. Hej. Hvad? Skal vi få skålen under Dr. Strals og hans kedelige børneskramsler? Okay, men bagefter så skal vi altså have afsløret, hvem der har vundet en juleferie i Jesperhus. Hvad er det her dufter af? Gratis saft! Ja. Det smager lidt af lakrids. Ja. Forretningsdreng. Så kan Dr. Strøm da lære ikke at være så voksen og kedelig. Okay, men nu skal vi altså have afsløret vinderen af en juleferie i Jesperhus. Okay, er I klar til at høre? Ja. Okay, vinderen er... Ella Emilie Juhl. Yeah! Tillykke! Ja! Ej, vi glæder os sådan til at se dig til juleåbningen her i Jesperhus. Vi skal nok få pyntet helt vildt op, og så laver vi helt nye juleshows. Men inden da, så tror jeg altså lige, at vi skal have tryllet Dr. Trals stor igen. Rita, havde du ikke mere af den der græskar-trylledrik? Jo, det har jeg, men det behøver Dr. Trals jo ikke at vide. Endnu. Hjælp! Jeg ligner en lille bitte tissemyre. Yeah.